kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Altid der var jeg bomba klar. For bap man har vi en af de billen. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Fortæl! Hvad laver du? Hvad laver du, bror mand? Kom nu, hvad laver du? Er du klar i dag, eller hvad? I dag har vi en af dine egne. Der har vi. Er det ikke det, man siger? Hvad siger du med det? Hvad mener du med det? Jeg synes, det er hyggeligt. Lidt variation. Nu har vi haft rigtig mange pakistanere inden. Det er rigtigt, det er rigtigt. I dag har vi en speciel gæst. Vi har vores balkanske nabo! TikTokeren! Komikeren! Balkan Bay, velkommen til, velkommen til. Var du okay, så er komiker også? Ja, det kan vi også godt sige, ikke? Ja, ja, jeg elsker det. Jeg elsker det. Balkan Bay, er det Balkan Bay, jeg skal kalde dig? Jeg skal kalde dig Sanilla, eller hvad? Ja, hvad foretrækker du? Hvad foretrækker? I må kalde mig lige, hvad I vil, fordi okay. Begge to er lige rigtige. Okay. Ja, okay. Men Balkan Bay er lidt mere cute, ikke? Okay, jeg ser, hvad jeg kalder dig. Men i hvert fald, hvad hedder det? Velkommen til, og tak, fordi du gad at komme forbi vores studie i dag. Det som jeg plejer at sige, det er, at vi ved godt, hvem du er, fuld lidt med og sådan noget der, og der er nok rigtig mange derude, som kan genkende dig. Men til de mennesker, der ikke rigtig ved, hvem er hende her, der står og kalder sig selv for Balkan Bay. Fortæl mig, det kommer. Hvem er du, og hvad er Balkan Bay? Ja. Hvor er du Balkan? Jeg er Balkan, selvfølgelig er Balkan, hvad mener I? jamen, jeg er Balkan Bay, fordi jeg kommer fra Bosnien. Og jeg tænkte, at vi mangler sgu et fedt koncept, hvor der er en kvindelig komiker af en eller anden slags, som der tager lidt pis på vores kultur også. Okay, det er altid mændene, der har så meget at sige. Jeg måtte hellere lige stille mig frem. Ja, det er fedt, det er fedt. Og men, gå foran. Men hvad er Balkan Bay? Er det en organisation? Er det en platform? Hvad er det egentlig for noget? Hvad vil du kalde det? Jeg vil nok kalde det en platform. Altså en platform for comedy. Okay. Basically. Og hvad er det for noget indhold, som du kommer med? Altså, når du siger comedy, er det sådan stand-up? Er det sådan content på sociale medier? Eller kan du komme lidt mere i dybden med det? Ja, altså det er content på, som du siger, på sociale medier. Jeg laver videoer derhjemme med telefonen, som er sådan helt low quality, basic. Ja. Hvor at konceptet, det kører egentlig på at tale om alt det, som er Balkan, og alt det, som er typisk, som mange, både Balkan, men også andre, indvandrere i Danmark nok godt kan genkende til. Okay. Så det er egentlig det kører på. Ja, jeg så lidt af dit content, mm-hmm. Og meget af det er jo rigtig relaterbart. Hvad er det for noget relaterbart? For eksempel, ja, men der er nogle ting, der går igen, tænker jeg. Ja, for eksempel det her med, lad mig racist, Daniel. Ja, det. Og Balkan er rigtig racist, det sagde jeg ikke. Er det det? Ja, det er meget natural pride, det er rigtig 100%. Men for eksempel, der var det her med, jeg tror, at det var en video, hvor du viste, at yeah. Og hvis man ikke, hvis man græder sådan noget der, det tror jeg, der ikke for at sige mamma elsker dig, mamma. Men jeg tror, at der er mange, der kan relatere sig til det, og, som måske heller ikke nødvendigvis er Balkan. Yeah. Men hvor er det så, at du lægger dit content? Hvilke platform er det så, at du lægger det henne? Jamen, det hele er fri. Wow, ikke? Det hele er primært på TikTok. Og så har jeg bredt det ud til Instagram nu okay. også. Men primært TikTok. Okay. Ja. Hvordan starter det hele? Altså, hvordan kom du... Hvorfor lige det? Ja, jamen det er fordi, det startede egentlig med, at jeg gerne ville prøve at lave TikToks, fordi jeg synes, det var hyggeligt. Ja. Men jeg skulle ikke lave de der dansevideoer, vel? Det er virkelig whack. Ja, unpopular opinion, det er virkelig whack. Du har danset det efter, har du ikke det? På TikTok, har du ikke? Jamen ikke sådan noget, de der, vi skal lave de der trends og sådan noget, ikke sådan noget der. så prøvede jeg alt muligt, det gik jo ikke så godt, det var ikke godt. Og så var der en aften, hvor jeg fik en idé, hvor jeg tænkte, jeg skal lave en video, der handler om den typiske balkankæreste. Du må ikke gå ud, du må ikke dit, du må ikke dat. Fortæl lige mere om den der typiske balkankæreste. Ja, men det er jo sådan en, hvor er du henne, hvad laver du? Hvorfor er du derovre? Hvorfor er du sammen med hende? Hvad har du på? Send mig et billede, send mig din lokation. og det tog jeg jo pis på, det er jo karikeret selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Så det startede med at tage pis på, og den video gik bare viralt. Mm. Og det havde jeg overhovedet ikke forventet. Den kom op på 100.000. Wow, den første video? Det var sådan måske tredje, fjerde video. Den kom op på 100.000. Ret hurtigt, og så tænkte jeg, okay fedt, det er det, vi kører med, at få noget min niche, det er det, jeg gør. Okay. Og så blev det bare Balkan Bay derfra, fordi det var ikke, der havde jeg ikke fundet ud af, at jeg skulle hedde Balkan Bay endnu.
Og du har ikke været dit navn der endnu? Nej, så på det tidspunkt, der hedder jeg et eller andet. Og det her, det sker så november eller december 2023, så knap et år siden. Okay, det er ikke så længe siden. Så det er meget hurtigt, at det hele bare eksploderede. Og hvorfor så Balkan Bay? Hvorfor lige præcis det der? Jamen hvordan? Det er fordi, jeg tænkte, Balkan, det skal kunne dække over alle yugis, altså eks-jugoslaverne og alle andre, der er på Balkan, fordi at det er noget, jeg kender, det er noget, jeg ved, at jeg kan tale om og vide, hvad der er, siger, at det er rigtigt. Og så tror jeg bare, der er rigtig mange, der kan relatere til det, og jeg vil ikke udelukke nogen, bare fordi, så skulle det være Bosnian Bay. Det synes jeg, det er sådan lidt for... Så bliver det bare for få mennesker, der kan være med, ikke? Og så synes jeg, hele Balkan Community, altså jeg elsker alle i Balkan Community, alle landene omkring mit eget, og det er meget vigtigt Peace for mig. Peace and lover. Peace and lover. Yeah. Det er meget vigtigt for mig, at vi bliver ved med at holde fast i, at vi ikke skal have det her dårlige, negative hate og udelukke hinanden, men at alle skal være med. Men kan folk i Bosnien godt lide folk fra Kroatien? Hvorfor skal han lave det der? Hvorfor laver han det der? Jeg vil bare lige sige, at nogle af dem, som kroaterne særligt har over i sommertiden, er jo faktisk folk fra Bosnien, der tager på badeferie i Kroatien. Så okay. Du kan ikke gøre os uvenner. Det kan du ikke. Vi har Manu Siren herinde forleden. Han er indisk heritage, ikke? Skal jeg så spørge om... Han er ikke indisk, han er Punjabi. Men er det ikke også Svindien? Nej. Er han fra Pakistan? Altså hvis du spørger folk fra Punjab, så siger de... Okay, min pointe er bare, hvis du kommer ind fra Indien, skal jeg stå og spørge om, hvad er Indien og Pakistan? Gør man ikke? Er det gør man ikke. Jeg spurgte bare, fordi jeg var nysgerrig, for jeg ved, at der er noget, men... Vi tilgiver dig den her gang. Jeg ved, der er noget med Serbien og alle andre Balkanlande. Der er lidt beef og sådan noget der, men jeg vidste ikke med hensyn til Kroatien og Bosnien. Men altså, nu nævner du Balkan Bay, og du er aktiv på Instagram og TikTok. Altså, det var faktisk Daniel, der sagde til mig, at du har over 1 million likes på TikTok. Er det ikke vildt? Og så sagde du efterfølgende, at det er faktisk 1,6 millioner. Ja. Er det ikke sygt at tænke over, at der er 1,6 millioner mennesker, der har stået og trykket like på i nogle af dine videoer? Jo, det er ret vildt. Især fordi det er på så kort tid, ikke? Så det synes jeg er ret vildt. Det har været ret stunt over. Jeg har selv nogle gange været sådan, okay, sygt nok. Ja, men dit audience, er det også i Danmark, eller er det meget internationalt, eller hvad tænker du? Altså, det er ret internationalt faktisk. Når jeg kigger på mine statistikker og sådan noget, så kan jeg se, at der er rigtig mange balkanmennesker, som... er rundt i Europa, ligesom min egen familie, altså flygtningefamilier, som der er rigtig mange fra Tyskland, fra Belgien, fra Holland, og sådan lidt forskellige steder. Du laver også på engelsk, og selvfølgelig... Ja, lige præcis, så folk kan være med, ikke? Men jeg har også jeg kan se, at jeg også har altså, en solid community i Danmark, der også følger med. Okay. Det er faktisk ret fedt. Det var jeg ikke klar over, før jeg gik ind og undersøgte, for jeg troede det ikke til at starte med. Har du altid været sådan stolt af dine rødder? Ja, mega meget. Jeg har altid ånet, at jeg er fra Balkan, og jeg elsker det, og jeg ved, hvor jeg kommer fra, det er meget vigtigt for mig. Okay, hvorfor? Prøv lige at fortælle det. Hvorfor det, hvordan kan det være? Er det bare det kulturen, eller du ved, med at vokse op med det? Ja, altså der er nok mange ting i det, men jeg tror rigtig meget, at det handler om, at når du kommer til, altså når du vokser op i et land, hvor du godt ved, at du ser anderledes ud, og folk kan godt kan se, at du er anderledes, så har du måske også lidt mere brug for at have et tilhørsforhold til det, du rent faktisk kommer fra for os. At kunne bygge din egen identitet op omkring, hvad der er vigtigt for dig og dine værdier, ikke? Og det, der er i min kultur, jeg elsker alt, hvad der er i den og ved den. Vores værdier, alt. Altså også det sure og det søde og det hele, fordi jeg synes, at vi er så passionerede, og altså vi føler stærkt om alting, og vi elsker vi med hele hjertet. Når vi hader, så hader vi fandme meget, ikke? Yeah. Så hele den passion, vi har som mennesker, hvordan vi altid er så glade, og musik, og når jeg er dernede, det er jo, du er hele tiden ude, der er jo ikke en mand der, hvor man ikke er ude og få en cola med sine venner, eller hvor det var, ikke? Ikke cola. hvad hedder det? Så har jeg altid haft et behov for at vende tilbage til det, fordi En ting, jeg synes, der er sjovt, fordi at, jeg har jo også været i Bosnien tilbage i 14, tror jeg. Har du det? Ja, Sarajevo. Nå, okay, det er rigtigt, du har sagt til mig. Og du ved, det er et af de steder, hvor altså, jeg tog derhen på studietur, og jeg tror måske ikke, at jeg ville have taget derhen, hvis det ikke var for den studietur, men det er en af de destinationer, jeg er allermest glad for at være en del af. Fordi jeg havde ikke regnet med, at det ville være så fedt. Altså I har sindssygt meget. Altså Tibabtiji, det er overdrevet. Ja tak! Jeg tror, det er eneste, du kender. Men jeg kan ikke lide, at der er så mange vilde katte, fordi jeg er ikke kattemenneske. Fair. Det er der meget hvad for, der er og hunde også. Ja. Og jeg synes, folk er totalt søde, og det er sindssygt spændende historie med hele... Altså ikke fordi, du ved, det er noget, man skal juble omkring med, alt det Bosnien har været igennem med hensyn til Srebrenica, og du ved, der er så meget i det her lille land, som jeg ikke havde regnet med, og jeg ikke havde vidst,
også, hvor er det, simpelthen turen er også rigtig, rigtig smuk. Nu kan jeg ikke huske, jeg var et eller andet sted, hvor folk normalt hopper fra broen. Jeg kan ikke huske, hvad det er stået. I Mostar. Har du også set, så er det? Det, Mostar, det, det har må være i Mostar, okay, ja, ja. Det er nok det. Har du været i Mostar? Ja, okay. Men, kæder, har jeg også været. Ja, jeg var meget, meget... Hvor de hopper fra broen? Ja, hvor de hopper fra broen. Ja, jeg så et par stykker. Det er en manddomsprøve, ikke det, man siger? Jo. Yeah. Ja. Men bare, det er bare for at sige, at du ved, jeg anbefaler alle til at tage til Bosnien. Jeg ved ikke, men nu, hvordan det er. Men dengang jeg var der, var det, det var totalt billigt. Mm. Og det var totalt nice. Folk var søde. Og der var rigtig, rigtig meget at udforske. Så du ved, det er i hvert fald en ting, jeg vil give jer. At du ved, Sarajevo er en fed by. Jeg er enig, ja. Og jeg vil sige, at det er kun blevet bedre med årene. Så, okay. Så lige tak til ham, han lige lavede... Og tusind tak. Tusind tillægsord, er det rigtigt? Jeg processer lige, fordi jeg er virkelig, virkelig imponeret over, at du både har været i Mostar og Sarajevo. Og ja. Så vil sige, hvis man skal tage derhen, så skal man helt klart tage derhen i august, når der er Sarajevo Filmfestival, fordi det er sådan en kæmpe begivenhed, hvor der... Altså for 2 år tilbage var det Mads Mikkelsen, der valgte prisen. Der, mener du det? Okay. Ja, så der har været... Angelina Jolie har været der. Altså der har været mange kendte ansigter der. Hvem sjovfaren? Og det ved jeg faktisk ikke, om han har været der, men det kan godt være. Ja, tusind tak for at lave god reklame for Bosnien. Nej, han har ret i alt, hvad han siger. Men altså, bosnisk mad var meget, meget, meget overrasket over. Jeg ikke troet, det ville smage så godt. Men i hvert fald, hvad hedder det, en anden ting, som jeg også gerne vil komme ind på, det er, at jeg lærte dig at kende gennem sociale medier, mm-hmm. men det var på præmisserne noget andet faktisk. Det var ikke på baggrund af... Hvad hedder det, dit Balkan Bay-haløjse, som du kører lige nu. Men det var på baggrund af, at du var meget, meget aktivistisk i den person, du er. Det var med hensyn til hele det, der foregår i Palæstina, som vi også selv har været meget vokale omkring. Men det er fedt at se, at du også har sådan en retfærdighedsfølelse. Kan du sætte nogle ord på det, og hvorfor overhovedet? Ja, først og fremmest, så synes jeg, at altså, hvorfor... Hvis man bare har lidt hjerne og hjerte, så kan man godt se, at alt det, der foregår dernede, er forkert. Så tror jeg også, at jeg har noget personligt i det, som der gør, at jeg har råbt ekstra højt omkring det. Det er fordi, at mit eget folk har været igennem et folkemord på 8.000 mennesker i Srebrenica, som du også nævnte tidligere. Og der har der været rigtig mange mennesker, der har været stille. Altså FN-soldaterne har været stille, mens det foregik, og de var dernede. Så der har været rigtig meget stillhed omkring det. Og den uretfærdighed, den har jeg altid... mærket ind i mit hjerte, at det har jeg ikke kunne bære. Alt det her er begyndt i Palæstina, så følte jeg, at min pligt som menneske var at tale og blive ved med at italesætte og tale og gøre alt, hvad jeg kunne for at gøre folk opmærksom på, hvad der foregik. Så kan det godt være, at man tænker, at jeg kan ikke gøre så meget, jeg er bare én person. Men hvis vi alle tænker sådan, så stopper vi alle sammen med at tale om det. Og så glemmer vi de her mennesker. Så derfor så har det været vigtigt for mig. Giv lige en hånd til det, Daniel. Så derfor har det været sindssygt vigtigt for mig at tale om det. Nu kan jeg godt mærke, at det er Balkan iskold. Okay, men lad os gå tilbage til det her med TikTok. Hvad er din vision med det? Hvad er det, du gerne vil? Mm. Altså, vil du gerne hoppe mere ud i det her komedie? Eller hvad er det, du gerne vil opnå med det? Altså, jeg elsker jo comedy. Mm. Jeg elsker at lave sjov i virkeligheden. Sjov er ballade og grine, og jeg ved ikke, hvor det ender henne, og jeg ved ikke 100%, hvor jeg er på vej hen, men jeg kunne godt tænke mig, at min platform skal vokse, fordi at det giver mig glæde og kærlighed at se, at andre mennesker relaterer, griner, deler, og synes, at det er sjovt, det jeg laver. Og jo større platform, jo flere mennesker kan jeg også nå ud til med vigtige budskaber også, fordi jeg kunne godt se, blandt andet med det med Palæstina, at det er svært at komme ud til folk, når du ikke har en stor platform. Mm. Ikke? Så det betyder meget, at man har en stemme, hvad end jeg kommer til at bruge den til. Men jeg har nogle visioner om det, som... Har du altid været sådan den komiske, sjove type i din vennegruppe, eller hvordan er det? Er der altid noget sådan... Ja, er altid altså, godt, kunne lave nu ved jeg jo ikke, hvad mine venner vil sige, når de ser det her, men jeg synes selv, jeg er sjov. Jeg har tit fået at vide, at... okay, så sjov er du heller ikke. Men excuse me, det er der jo tydeligvis folk, der synes, jeg er 1,6 millioner likes, ikke, på min humor. Okay, så du har altid kunne lide humor. Ja, og det... Så du tager pis på frøs, stille og roligt. Det kommer egentlig af, at jeg voksede op med min far og farmor, og min farmor, hun er sådan, der altid griner. Hun, okay. She laughs it off, alting, uanset hvad det er. Og hun har altid sagt til mig, den bedste medicin i livet, det er at grine. Og det har taget virkelig meget til mig, fordi uanset hvad det er, der har været, eller hvad jeg er gået igennem, om jeg har været ked af det eller glad, så har jeg altid grint. Mm. Og det gør det lidt nemmere at være til, at man bare griner af det. Ikke? Så derfor så jeg tror jeg, det er lidt det er kommet af, det her med bare at lave sjov. Om andre synes, jeg er sjov eller ej, det er faktisk lidt ligeglad med. Mm. Jeg synes, at jeg er sjov, og jeg griner af det. Ikke? Og der er selvfølgelig rigtig, rigtig mange tusinder mennesker, der også synes, du er sjov, eller så vil de ikke følge med det, du laver. Ja, ellers vil jeg ikke sidde her. Ja.
Men hvad hedder det? Det giver måske god anledning til at snakke omkring det, som vi faktisk taltes ved over telefonen, at hvordan folk normalt bruger sådan der humor og alt muligt til at skubbe sine traumer væk, eller hvilke andre udfordringer man nu har og sådan noget der. Og der sagde du i hvert fald nogle ting til mig, som jeg blev lidt overrasket over. Men kan du fortælle lidt mere omkring det også? Ja, altså fordi i virkeligheden, så grunden til, at jeg bruger humor så meget, er fordi, at jeg føler, at det er lidt af et afbræk fra alt det, der sker i dagligdagen. Især med alle de ting, der sker i verden lige nu, så er det også rart nogle gange at have noget at grine af. Og bare tage lidt pis på sig selv. Og jeg tror i virkeligheden, at hvis man kigger på min video, nu nævnte du selv det her med ens mor, det er jo ikke sjovt. Altså det er jo ikke sjovt, det er jo alvorligt. Det er jo alvorligt i virkeligheden, at ens mor, vi alle sammen griner af det og tager pis på det, fordi altså, kom on, nu er vi voksne, og nu er det ikke så slemt, og vores lille mor, hun er jo stadig sød, ikke? Så det her med, at vi bearbejder vores, jeg gør i hvert fald rigtig mange af de ting, jeg synes er svære, ved bare at grine af det, laugh it off, og tage pis på det hele, ikke? Tror du mange, der gør det? Det tror jeg faktisk, der er rigtig mange, der gør, ubevidst også, fordi altså, jeg kender en, når hun skal til at græde, så griner hun. Hun begynder bare at grine, og det er ens hjerne, der har den her response på. Ja, hvorfor tror du det? Jeg fortæller på at sætte op det. Jamen, fordi når ens krop ikke ved, hvordan den skal reagere, så nogle gange ligesom ved dødsfald eller en fuldstændig vanvittigt, så begynder man at grine, fordi man ikke ved, hvordan man skal reagere, ikke? Så det her med at grine det væk, det er bare en ting, tror jeg. Det har jeg faktisk oplevet til en begravelse, hvor der er en, der bare begynder at flække grin. Hvor folk også kigger sådan der, så hvad fanden er det, du har gang i? Hvor vi så, at nogle af hans fætter kom så og sagde, hør her, han ved ikke, hvordan han skal kapere sådan der følelser. Så han har bare en tendens at grine i akavede situationer. Folk ikke sure? Folk blev sure. Ja. Du skal tænke på, at du ved, pakistanske unge, der, hvordan skulle forklare dem, at du ved, det er bare sådan, han er, ikke? De så det jo ikke, jo. De ser bare som ham være respektløs, jo, ikke? Og du ved, det er også noget, at jeg har set rigtig mange store komikere siger, at de rent faktisk ikke har det særligt godt med dem selv. At de går og har rigtig mange kampe og rigtig mange dæmoner i skabet osv. osv. Og det er deres flugtvej fra den virkelige verden, fordi så kan de lige pludselig sætte en persona af. De har måske gået rundt med, hvad hedder det, ikke fordi jeg siger, det er dig. Nej. Overhovedet, men jeg siger bare, at der er en tendens til, at folk, der har været lidt usikre på sig selv, ikke haft den bedste opvækst eller whatever, lige pludselig er den seje dreng i klassen eller pige, fordi de lige pludselig siger eller gør noget, som alle synes er sjovt. Og så er lige pludselig øjne på en. Så at hvad jeg har set og læst mig frem til, at der er rigtig, rigtig mange, i hvert fald der er i stand-up, de har haft en rigtig, rigtig mørk eller hård, hvor det opvækst, eller stadig lever i det lige nu. Så derfor er der så mange shabazz på hjørnet, der står og griner og laver jokes hele tiden. Tror du, måske det, må være derfor. Det må være derfor. Jeg ved, det har været gennem noget hårdt. Tror du, det er derfor, Er det derfor, du griner hele tiden? Hvad er det for noget? Okay. Prøv at have en rationel samtale her. Begynd at drille. Tænk tilbage på blå bane. Blå bane, det var gode tider, prøv. Men okay. Det er i hvert fald en tendens, som man ser oftere og oftere og sådan noget der. Og du, jeg synes det er ærgerligt, at du, man ikke kan kommunikere det på samme måde men som mange mulige andre ting. Men tror du ikke et godt grin, du ved nu til begge to, men tror du ikke et godt grin kan, hvis man døjer med noget dårligt, eller har en dårlig dag for eksempel, hvis man lige går sammen med gutterne, laver nogle jokes, griner, tror du ikke, at det får ens mentale helbred frem? Jo, fordi det vender jo det hele, og det er netop det, det gør for mig selv også, så er jeg sådan, hold kæft, det er en lortdag, og der er sket et eller andet på arbejde, eller et eller andet med familien, eller whatever. Og så ser jeg nogle af mine egne videoer, og så er jeg sådan, hold kæft, hvor er jeg bare... jeg ser mine egne videoer, så er sådan, hvor er jeg for meget? Yeah. Hvad er det, jeg laver? Hvorfor hopper jeg rundt som en eller anden abe i den her video? Og så griner jeg, det er ikke engang det værd at være sur over. Livet er for kort, vi er nødt til at grine hver gang, vi kan. Ikke? Man skal ikke grine en gang om dagen, skal man ikke? Man skal grine i hvert fald 10. Men er du typen, der godt kan finde på at grine, når du bare er alene sådan der? Ja, jeg sidder og flækker og griner. Jeg sidder på min telefon, og så begynder jeg bare at flække, når jeg ser et eller andet, jeg har lavet for 5-7 år siden, når jeg cringer for sygt. Mener du det? Åh, jeg kan se lige mine øjenbryn. Men altså, har du nogensinde forestillet dig, at du er på scenen, det er fuldt, hvor har det comedy night, du skal lave stand-up, og du kommer op, og du fyrer nogle af dine jokes af, eller nogle af dine cases af, og der er bare ikke nogen, der griner? Altså, har du tænkt over den tanke, eller har du endda oplevet, at du kommer med noget sjovt, og så vedkommende sådan der, hvad siger du, bror mand? Altså, jeg har faktisk ikke tænkt over nummer et, fordi jeg
jeg tror simpelthen ikke, det er muligt. Okay, okay. Men, men nummer to, det har jeg prøvet før. Jeg har faktisk prøvet at være i selskab, hvor jeg har sagt noget, jeg selv synes var sjovt, og folk ikke grinte med, men altså. Okay. Så grinte jeg bare selv. Jeg svarer på alt, jeg grinte endnu højere endnu mere. Det var endnu sjovere for mig. Ja, men når du kom hjem, du var helt ked af det. Jeg var lidt ked af det. Men det var endnu mere sjovt for mig, at de ikke synes, det var sjovt. Fordi så følte jeg mig så ægget tilpas, jeg begyndte at grine endnu mere. Så jeg sagde, fuck det. Ja, okay, griner. Hvad, er du nogensinde er du blevet genkendt? Er nogensinde tilbage? Det kan også være... Det er jeg faktisk. Før, det har jeg prøvet til en koncert. Jeg var til sådan en Balkan-koncert. Hvorhen? I Charlottenlund. Okay, griner, ja. Hvem og var det, der performede? Det kan jeg ikke huske. Det var en eller anden. Ja, okay, okay. Det var til mange. Og så står jeg sådan der, og så er der en eller anden gut, der kommer over til mig og giver mig hånden og siger, er du ikke hende der fra TikTok? Og så er jeg sådan, jo, det er mig! Så det var meget sjovt, og så var jeg også ude et sted, og så kom der to ældre mennesker, hvor konen var bosnisk, og manden han var fra USA, og de var sådan der, can we take a picture with you? Så det var meget cute. Det var meget cute. Det var meget cute. Okay. Men det er ikke noget, der skete meget. Det var de to gange der, ikke? Ja, ja, ja. Jeg følte mig virkelig honored af, at der var nogen, der genkendte mig. Det synes jeg var cute. Men det der med at være Balkan, tror du, der har en fælles forbindelse? Altså bare, du ved, bare generelt Balkan, hvis man møder nogen på Balkan. Mm. Tror du så automatisk, man har et eller andet, okay, vi forstår hinanden, eller... Der er der en fælles fundament eller et eller andet. Det tror jeg. Mener du det? Mm. Føler altså, du det? Jeg føler oprigtigt, at især os, der bor uden for Balkanlandene, vi har jo et særligt sammenhold og fællesskab, fordi vi godt ved, at vi er langt væk hjemmefra. Mm. Så vi er jo fælles om maden, og vi er jo fælles om musikken, og vi er fælles om kulturen. Og så når vi møder hinanden, så er vi, åh, brata, hvad så? Og vi snakker, jeg gør det selv. Altså, hvis jeg møder en anden kvinde, som der er Balkan, uanset hvor hun kommer fra, det er fuldstændig lige meget, hvor fra Balkan hun er, så falder vi jo i snak, som om vi har kendt hinanden i 10 år. Yeah. Ikke? Så vi har jo det her fællesskab, som er nærmest altså, uovervindeligt, fordi at vi føler os jo langt væk hjemmefra alle sammen på en eller anden måde. Men synes du, der er et stærkt Balkan-fællesskab i Danmark? Fordi jeg synes ikke, der har været sådan der... Jo, måske med nogen... Men jeg føler aldrig, der har været sådan... Jeg synes, nogle gange er jeg sådan i Tyskland og siger, okay, du ved... Det giver Tyskland gas, er meget bedre. Ja, ja, helt sikkert. At Danmark, vi kunne godt gøre det bedre. Okay. Ærligt talt, vi kunne godt gøre det bedre. Altså, jeg har ikke særlig mange Balkan-venner i Danmark. Mm. Fordi jeg har ikke mødt så mange, som jeg sådan er faldet i hak med, hvad man siger. Også mig. Nej, ja, sorry. Med pakistanske, hvad? Nej, Balkan-vinder. Jeg har heller ikke så mange Balkan-vinder. Hvad mener du? Jeg sidder lige her. Hvis ja, jeg har dig, ja, jeg har Rita, og så er det. Er det ikke mange? Ja, okay, sorry. Tak for at have på. Det er så fint. Nej, men jeg synes også, at vores Balkan-community i Danmark, det er lidt vagt, ikke? Så nu har vi Balkan-bag her til lige at samle folk. Altså, så kan det godt være, at jeg lige skal lave et eller andet arrangement og samle alle sammen på et tidspunkt. Lige, kom nu, venner, tag lige sammen. Vi bliver lige nødt til at lave nogle ting her. Hvad hedder det? Jeg har et spørgsmål, ikke? Mm. Det er måske også en leg, det ved jeg ikke helt. Men i hvert fald, kan du nævne et land, der kunne være Balkan, uden at det rent faktisk er Balkan? Altså, kan somalianer godt minde om, hvad er det, Balkanfolk, eller... Er der et eller andet land, hvis du skulle tænke på, okay, hvis vi skulle invitere nogen ind i vores Balkanunion, hvilket land skulle det så være? Italien, tror jeg. Italienerne måske. Synes det? Jamen, de er lige op af Kroatien og sådan det noget. Det minder lidt af. Ja, så de er op af albanerne herover, op af Kroatien herover. De har lidt kanter. De har kant. Okay. De har temperament. Ja. Ligesom os. Ikke Pakistan? Aldrig Pakistan. Ja, okay. Not this time. Skal vi tage første leg? Ja. Hvem tager hvad? Du bestemmer. Hvad hedder det? Vi har en leg. Mm. Der skal du sætte de her lande i rangorden. Og det er Balkanlanden. Og når du først har lagt et land på en position, så kan du ikke ændre på den. Giver det mening? Giver det mening? Ja. Er det 1-7? Ja. Altså mine favoritter, eller hvad? Ja. Ja. Etteren er favorit. Ja. Okay, damn. Ja. Og 7 er den værste, okay? Okay. Ja. Så vi starter med Serbien. Why you do me like this? Why you do me like this? 5. 5? Okay. Så siger vi Albanien. 4. Så Albanien lige over Serbien. Ja. Okay. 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 Men de har virkelig gode strande, hvad hedder det? Det er faktisk været rigtig populært i år. Ja, Albanien er også, så lækkert. Har du været der? Ja. Er det fedt? Det er mega fedt. Jeg anbefaler. Okay. Stort. Okay. Makedonien. Du har taget 4 og 5? 6. 6, okay. Der er ikke særlig meget plads til de andre, så. Montenegro? 3. 3? Ja.
På grund af stranden er jeg blevet nødt til at sige det. Bosnien? Ja, nummer et jo. Hvad venter på? Okay. Hvad mener I? Tyrkiet. Men teknisk set, så... Okay, I'll let it pass. De får nummer... Hvad har jeg sagt? 2 og 7. Jo, det skulle bare passe på, okay? Okay. De får nummer 2. Nummer 2? Okay, sindssygt. Og så har vi Kroatien til sidst. Vi ikke vinder længere. Vi ikke vinder længere. He did me dirty. Der er lagt listen, det er ikke mig. Kan du tilgive mig? Men der er mange, altså... Jo, du har lagt, hvad mener du? Yes. Du har udlagt mit stamtræ, hvad mener du? Hvorfor har du skrevet nummer 7 her, bro? Er der ændret listen selv? Jeg vil sige, at jeg vil gerne bytte en. Jeg vil gerne have ret til at bytte en. 7 og 2 vil jeg gerne bytte rundt. Så ligger Tyrkiet nummer 7. Ja, det så Pakistan nummer 8. Ja, Pakistan nummer 8. Pakistan heller ikke kan lade. Okay, kom. Men det kunne man måske også spørge ind til. Hva? Er Tyrkiet en del af Balkanlandene eller ej? For jeg sagde ikke rigtigt, jo er ikke, det? Er det ikke rigtigt. Nej. Der er en lille del af Tyrkiet, som der hører med ind under Balkan, men selve Tyrkiet som land er ikke. Og det er også min baggrund for at sætte dem som nummer 7. Men jeg har lavet nummer 2 lige før. Der er en, der sagde til mig. Ja, men jeg retter det. I made a mistake, I'm a human. Der er en, der sagde til mig, for eksempel, at Grækenland også er Balkan. Jamen, du, de hører også under det Balkan. Det er det jo, men jeg har aldrig, forstår du, i mit hoved er det sådan, det er aldrig sådan... Det klikker det ikke. Jeg tænker, når Balkan, så er det sådan, det der ex-Jugoslavien lignende, ikke? Ja, men det er også, men Rumænien og Bulgarien er jo også... Men er det det, vil du også? Men også det er det også, men altså, det er fordi, vi er yugis, så vi tænker kun på... Og, ja, det er det. Ja. Men hvis det skal være sådan helt rigtigt Balkanhalvøen, som man kalder det, så er de også med, ikke? Det er rigtigt. Okay, er du klar til en ny leg? Ja, så klar. Den hedder Weirdo eller ikke Weirdo. Okay. Okay? Er du klar? Du skal lige klare en jo. Ja. Så vi siger et scenarie, eller vi spiller et spørgsmål, så skal du bare sige, er man weirdo eller ikke weirdo for at gøre det her? Okay, fint. Okay? Ja. Gå i det samme tøj 2 dage i streg. Weirdo. Weirdo? Yes. Gå i shorts om vinteren. Mega weirdo? Ja. Okay, ananas på pizza. Kæmpe weirdo. Det bliver værre det her. Okay. Hvor har du skippet den første? Så sig den. Sniff lim. Overhovedet ikke. Kæmpe weirdo. Men du har set børn gøre det, da man var yngre, har du ikke? Var det ikke en ting, der var altid Jeg har hørt folk gøre det. Jeg har ikke set folk. Hvad er det for en børn, der var sammen? Jeg har ikke set det ske, men jeg har hørt, at det var en ting. Jeg synes stadig, det er lige så mærkeligt, som det var dengang. Det har du set, når man ligesom, det er bare helt normalt. Folk er bare stiflige. Det var jo en ting, jo folk snakkede om. Ja, hvad ville I gøre, hvis jeg var en af de børn nu? Så havde I jo faktisk fornærmet mig. Altså, det har han. Jeg har ikke sagt noget. Okay. Skriv sit postnummer på sit Instagram-navn. Weirdo eller ikke weirdo? Ikke weirdo. Ikke weirdo. Iskald, det er derfor, du hører dig. Det er fordi, jeg har tatoveret et postnummer, jeg kan ikke sige, det er weirdo. Okay, tag metroens ord. Ikke weirdo. Ikke weirdo? Nej, ikke weirdo. Bare ulovligt. Okay, Iskald. Men fake gaber for at lugte til sin egen øjne. What is this? Okay, weirdo. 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 Telefonfis med sin tidligere partner. Weirdo eller ikke weirdo? Ikke weird. Ikke weirdo. Ikke weird. Men, bare, det er lidt, okay, det er lidt underligt, men. Okay. Og så har vi en sidste her. Tag på ferie i Israel. Weirdo eller ikke weirdo? Weirdo. Iskald. Teknisk set kan du ikke tage på ferie i Israel. Det findes jo ikke. Ja, det hedder Palæstina. Iskald. Chat. Ja. Men skal vi tage en sidste? Ja, kan vi godt. Er du klar? Mm-hmm. Vi har en sidste leg her, okay? Kom med det. Det hedder sandt eller falsk. Okay. Okay? Burek er bosnisk. Sandt eller falsk? Kom nu, ikke lave det der bias. Sandt. Ej, det er tyrkisk. Okay. Nørrebro er bedre end Amager. Sandt eller falsk? 100% sandt. Okay. I'm so sorry, brother. Først disser Kroatien, så disser du Amager. Hvad sker der? Nørrebro er bedre, Daniel. Er du vokset op på Nørrebro? Nej. Hvorfor klemmer du Nørrebro? Hvorfor klemmer du så Nørrebro? Jeg svær at klemme Nørrebro, fordi det er bare så meget bedre end alt andet. Ja, hvorfor? Jeg svær, det er. Hvad har det? Det har alt det multikulti, der med. Det er gentrificeret dig ud af jo. Det, jeg elsker Nørrebro. I'm so sorry, men Amager kan ikke noget. Ikke noget? Bro, Amager Bio. Hvor skal du flyve i morgen? Hvad hedder det? Hvor flyver du i morgen? Fra hvor? Fra... Nå ja. Okay, fair. Ah, slap lige af. Okay, Kroatiens... Bare for en lufthavn, bro, man. Kom nu. Det er så også det eneste. Ja. Folk tager til Amager for at komme væk, bro. Bro. Jeg tror, du har været flere gange besøgt mig på Amager, jeg har besøgt dig på Nørrebro. Har du ikke? Men det er jo måske også på grund af...
Ja. Okay, Kroatiens fodboldlandshold er bedre end Bosniens fodboldlandshold. Kom nu. Undskyld. Altså, teknisk set er de nok bedre, men okay. Det, er nok, det er nok sandt. Jeg har to med, okay? Kom, fyr den af. Du kan snakke bedre bosnisk end mig. Det kan jeg. Hvorfor det? Hvor tror du det? Det ved jeg. Hvorfor? Det er fordi, jeg taler lige så godt bosnisk, som jeg taler dansk, og har arbejdet i Bosnien. Har du arbejdet i Bosnien? Ja, jeg har arbejdet i Bosnien. Jeg tog min praktik dernede, så jeg boede der i 7 måneder og arbejdede på børnefamiliecenter. Okay, mere og jeg var ude og lavede workshops, cases, alt muligt, så jeg skulle tale det. Jamen, det var fucking fedt. Okay. Mega nice. Hvor var det hen så? Hvor var I Bosnien? Det var i Sarajevo. I Sarajevo? Ja. Så du tror, du bedre mig? Det tror jeg. Det ved jeg. Okay, så har vi den sidste her. Mm. Okay? Balkan B er den største Balkan på TikTok. Sandt eller falsk? Sandt! Hey! Så har faktisk... Altså, jeg vil sige, fysisk er Morklin måske lidt større, ja. Men altså... Fysisk? Balkan Dad. Han hvem er det? Ham der, han har sådan noget 2 millioner før. Han er kæmpe. Mener ham du der, laver mad og sådan noget der. Ja. Hvor er han fra? Han er fra Serbien. Okay, nå, han bor i Serbien? Han bor i Serbien. Okay. Ja. Hvem med... Fordi jeg kom i tanke om, når du snakker det her med Bosnien. Mm. Så sagde du det her med, I flygtede og med familie. Er det sådan, jeg forstår det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Altså, mine forældre, de flygtede fra Bosnien. Min far, han har været soldat. Okay. Og min mor og far mødte hinanden på asylcenter på Bornholm. Okay. Mener du det? Ja, og så blev jeg født kort tid efter det. Okay. Eller så kom jeg til kort tid efter det, så jeg er faktisk født på asylcenter. Okay. Så jeg er faktisk... men det var i Rønne, men jeg kan ikke huske... Altså, i Rønne på Bornholm, men jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja, ja. Så jeg er faktisk en asylbaby. Okay, sygt. Ja. Har du fået dansk statsborger? Ja, det har jeg. Okay. Da jeg var 7 år gammel, så de første 7 år i mit liv, der var jeg bare en alien. Det var en alien, ja. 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 Men det er faktisk... Altså, det er faktisk sygt nok alligevel at tænke over. Det er jo fuld Bollywood-film, jo. Ja. Altså, ærligt talt jo, men fedt det ærligt. Hvem er the Balkan goat of all time? Og det er et godt spørgsmål. Musiker, du kan også bare sige musiker. En musiker. Jeg bliver nødt til at sige Zlatan Ibrahimovic. Okay, han er også varmere. Altså, jeg bliver nødt til at sige det, fordi jeg synes... Hvem er min fætter og Modric? Han er ikke på, eller? Jo, han er på. Okay, men Zlatan han er det men Zlatan, men det er fordi, han er så curly. Han er ligeglad. Yeah, han gør bare sine ting, ikke? Han er nok en af de mest inspirerende, vil jeg sige. Men ellers så... Der er jo ikke så mange Balkan-kvinder, der laver det, jeg laver, så der er ikke sådan rigtig nogen, jeg har set op til på den måde på sociale medier. Men er det noget, der har været vigtigt for dig, at du som kvinde, der har rødder i stedet fra, altså fra Balkan-området, har et større sådan der, at det større behov for, at du også kommer og laver noget, der repræsenterer dit folk? Mm. Hele det her aspekt med, at der er ikke så mange kvinder, der har været så aktive på samme måde. Er det noget, der har betydet noget for dig? Ja, helt sikkert. Og det har egentlig været noget, der betyder noget for mig, lige siden jeg var lille, før jeg vidste, jeg ville lave det, jeg laver nu. At jeg altid skulle klare det godt, særligt som kvinde, særligt som indvandrer, som nogen, der kommer af flygtningeforældre. At jeg har altid haft et ekstra stort behov for at claime min plads her, og vise, at jeg faktisk godt kan noget, og godt kan bidrage med noget. Og så det her med Balkan Bay, der har det så været vigtigt for mig at repræsentere os, som der er det vi kalder diaspora, ikke? Som der er kommet fra alle mulige forskellige lande og skal bygge et liv et sted, hvor vi egentlig ikke kommer fra. Så gennem det comedy og gennem det content, jeg laver, så føler jeg også, at jeg repræsenterer alle mennesker, som der har haft de samme struggles af at finde sin identitet og sin plads her. Så derfor så ja, det har været vigtigt for mig, særligt som kvinde. For der er ikke så mange, der gør det, jeg gør. Kan du godt finde på at flytte til Bosnien? Det kunne jeg sagtens. Mener du det? Det kunne jeg sagtens. Hvad taler for? Det, der taler for, det er maden, musikken, kulturen. Det er det her med, at på en onsdag aften kan du ringe til din veninde og sige, skal vi ikke lige ned og have en kop kaffe? I Danmark skal du booke den en måned før, ikke? så, altså, de her forskelle med, at folk er så chillere, og du kan bare lave det, du har lyst til hele tiden, fordi folk er på, ikke? Jeg føler, du hentede til os. Jeg føler dig hjemme der. Ja, helt sikkert. Mener du det? Jeg føler mig mega meget hjemme. Så EU er mit tag. Mere end Vestegn? Mere end Vestegn. Mener du det? Ja, jeg sørger. Okay, men hvordan kan det være? Jeg tænker, hvis du vokser op i Vestegn, du ved, man har venner, minder. Du ved, Vestegn er også lidt Balkan, er det ikke? En lille smule. I hvert fald Brøndby Strand. Fra Brøndby Strand, der er mange bare... Jeg er fra Glostrup, men der er rigtig mange bosnere. Så du er fra Glostrup, du siger fra Vestegn? Det er da Vestegn. Hvad mener du? Ja, Glostrup, Vestegn. Glostrup er da Vestegn. Er det det? Det er det da. Okay, fint. Er du sikker? Jeg er helt sikker. Det er noget andet, hvis jeg sagde Hedehusene, og så sagde Vestegn. Hedehusene vil jeg sige er mere Vestegn end Glostrup. Oh. Det er det altså ikke. Er det ikke? Det er det altså ikke. Okay. Jeg tager den der person. Jeg sørger. Okay.
Men ja, det var bare lige interessant at vide med, med Boston og Rockfond på... Jamen det kunne jeg sagtens se, også fordi jeg nu, efter jeg har boet der i de 7 måneder og arbejdet der, så har jeg fået et kæmpe netværk, venner, altså veninder. Jeg har også familie i Bosnien, så jeg har rigtig meget. Når jeg kommer derned, så har jeg rigtig meget dernede. Okay, jeg har et kæmpe netværk. Spændende. Så det er mega fedt. Det er bare mit second home. Du sagde i starten, før hvad hedder det, vi startede, at du har en lille overraskelse til os. Ja. Jeg tænker, det er et godt tidspunkt nu. Okay, wow, kom med gaver. Ja, jeg har en lille... Men vi måtte ikke se, hvad det var for noget. Nej, og det er simpelthen en... Du må ikke en, sige det jo, hvis det er... Jamen, jeg siger ikke, hvad der er i jo. Okay. Det er en Balkan Bay present. Okay. Tusind tak. Hvorfor har du gjort det her? Det er jo fordi, at jeg synes, at det var simpelthen en ære at få lov til at være med i jeres show. Jeg synes, det er helt fantastisk at få lov til at være her i dag. Altså, vi synes, ærligt talt med hånd på hjertet, vi synes, at du er... totalt sej. 100. Og vi ser virkelig at du når nogle nye højder, fordi vi har brug for flere mennesker som dig. Og du er sjov, du er ikke sådan tør fest, nogen gange vi interviewer med dig. Det sætter jeg pris på. Det skal ikke bedst sige, det er kort. Okay. Ej, prøv at se, hvad der står her, Daniel. Tak, fordi I ville have mig med. Ej, prøv at lave det der. Det er et sejt kort også, og TikTok på. Det er dem, der kommer. Det er faktisk de kort, der kommer til at blive sendt ud, når mit merch bliver launchet næste år. Balkan Bay, hælde! Okay, Shabab, støt lige Shabab. Shabab skal få øen, så hun det sammen. Støt hende lige, okay? Kan man... Jeg har også et kistermærk her. Kan man købe nogle steder? Jamen, det er noget, der kommer til at blive skudt i gang. Hvorfor har du lavet 2 kort, mand? Jamen, det er jo, too much, mand. Nej, det er vi skal nok hvis, hvis det var, jeg havde hoodiesene klar, så havde I fået dem. Men jeg har kun mine tote bags klar i øjeblikket. Kan se, hvor professionen er. Kan se? Så det bliver skudt i gang. Jeg håber på, i februar i 2025, så bliver der åbnet op for en side, hvor man kan købe Balkan Bay merch. Så det glæder mig til. Yeah. Jeg arbejder på det, så lige nu har jeg kun tote bagsene klar. Men er det dig? Det er mig jo, men nu har jeg bare ikke lige den frisyr. Nu har jeg ikke lige den frisyr, men jeg sværger, at jeg har fået klippet pandehår for at ligne den her. Yeah. Mener du det? Ja, jeg har, så jeg går all in or all out. Så, det er virkelig sødt af dig. Jeg synes, det er så sødt, jeg måtte komme i dag. Ej, det er også det, tak. Sætter pris på det. Det er også der gerne ville have dig inden, jo. Jeg synes, det var så fedt, at du kontaktede mig og det hele. Lige så snart du skrev, så ringer til min far. Tata! Tata, jeg får lov til at være med i en podcast! Ved du, hvad han sagde? Hans instant reaction var, skal jeg komme med? Jeg venter bare ude foran, det er fint nok. Jeg prøver at gå ind. Skal jeg komme med? Men jeg sagde også til, at du kunne tage nogen med, hvis du bare... han ville rigtig gerne, men han kommer helt sikkert til at se og høre det her og være rigtig stolt. Okay, griner. Hygge. Ej, tusind tak, det mener vi. Det er mig, der takker. Vi vil gerne bede om din autograf. Helt sikkert. Hvis det er i orden. Mm-hmm. Så du bestemmer selv, du må godt tegne på Daniels pande, hvis det er. Og må jeg det? Ja. Jo, vi må bare kigge med. Skal jeg bare fyre den af? Ja, bare du bestemmer selv. Okay, men jeg skal jo være højt op, fordi I'm a queen, you know? Men der er også mere plads her, hvis du gerne vil have den bliver set mere. Så kan jeg jo ikke lige... Jamen, vi rykker. Skal vi rykke os? Lige ved siden af statskassen. Hello! Yay! Okay! Tak. Thank you! Iskold. Tusind tak. Det er mig, der takker. Ja, afslutningsvis vil bare lige sige tusind tak for det hele. Og har du noget, som du gerne vil dele med os, før vi runder af? Ja, jeg ved ikke, om jeg tror ikke, at han havde gerne vil dele, udover at jeg bare vil sige, at... at det er virkelig vigtigt for mig nu, hvor jeg har fået muligheden for at sige noget højt, hvor folk kan høre mig sige, at det er vigtigt, at vi holder fast i, at vi skal elske hinanden og have kærlighed for hinanden og have overskud og tolerance for hinanden. Preach, især i den tid, vi går igennem lige nu, og det er vigtigt at sætte pris på sit liv og det, man har, og de mennesker, man har omkring sig. Preach. Og det bliver jeg nødt til at sige nu, hvor jeg har muligheden for at sige det. Ej, tusind tak for merch, tusind tak for de smukke ord. Tak fordi jeg måtte komme. Og tak for det, så Kroatien Amager, du ved. Det gør jeg ikke. Ej, tusind tak for det hele, og held og lykke med det hele. Ja. Tusind tak. Og endelig se til, hvis der er noget, vi kan med i fremtiden. Tak. Så netop, jeg tænker ikke, at det her det sidste gang, kommer til at se hinanden. Mm. Jeg kan forestille mig, at vi i fremtiden kommer til at lave en hel masse content sammen, eller hvis vi laver events, eller whatever. Og jeg glæder mig til at se, sådan der, hvilke nye højder du kommer til at nå. Om det så er på TikTok, eller om det er i privat, eller whatever det er. Men jeg tror virkelig, altså den energi, du har, og det humør, du kommer med. Daniel, han græd faktisk før podcasten, men altså nu er han jo
fyldt med smil og, og latter. Så jeg siger bare, at du... det, altså, det, man skal ikke underminere det arbejde, du lægger i det, fordi du sætter smil på folk, og du kan måske være med til at gøre ens dag bedre, end hvad den har været. Så. Det håber jeg. Du, jeg håber, at du er stolt over det, du har opnået allerede, og jeg håber også, du glæder dig til de ting, der er på vej din vej. Det gør jeg virkelig. Kom, sig det. Ikke græd grin, sig det. Ikke græd grin! Det er jo... Ja, held og lykke med det hele, ikke?